her kommer indehaveren af denne her utrolig spændende butik. Jeg har bare stået her fra jeg var 24 år, og jeg er stadigvæk service-minded over for mine søde kunder. Ikke? Jo. Og jeg er 85 nu, så det er sgu da meget. Du er ikke 85 endnu. Er jeg ikke 85? Nej, du er 84. Okay? Jeg bliver så gammel. Og det her fine, gamle kasseapparat her, det har stået der en del år. Jeg har jo ikke lavet meget om det. Jeg lagde også mærke til det, du viste, hvor du sidder med motorcyklen. Har ikke lavet en pind om. Og der er nogle andre biler ude på gaden. Jamen, det kan jeg da ikke have noget med at gøre. Og der er heller ikke så mange. Nej, det er rigtigt. Og så køre på cykel. Og så har du fjernet skiltet. Prøv at se her. Ja. Prøv at se her, hvad der er sket. Det har du aldrig troet. Nej, det havde vi sgu ikke. Cykler hele vejen. Vi har aldrig set cykler i gamle dage. Cyklerne, nu får de en masse cykelstier, og det er der helvede til. Eller undskyld, jeg batter. Ja, vi skal ikke batte. Nej, det må man. Nå, vi skal ud på en tur. Ja. Som sædvanligt blæser det. Som sædvanligt blæser det, og vi skal ud til der, hvor du blev født til at starte med, ikke? Det her, det er... det er Estersvej. Der er det der... Ja, jeg nemt kunne gå fra den ene til den anden, jo. Ja, det var nemt. Det var det. Det var smadret hyggeligt. Og der er huset, jo. Er det ikke det længe, det er? Nej, det er det andet. Nå, det er det andet. Det ligner det bare. Ja. Der er de med til hinanden, ja. Ja. Der ved jeg ikke, om du kan holde et sted. Her holdt vi også sidst. Ja. Nå, kan du huske det? Nu skal du bare høre, fordi det er altså virkelig sjovt, det jeg kan huske herfra. Det er jo mit yndlingssted. Det er helt sikkert. Det startede jo med, far og mor de blev gift. Og så var far, han var repræsentant. Han solgte æg på Island. Island, jo. Men det kunne han så ikke blive ved med. Og så mødte han Tjørnlund, som boede i den anden ende af... Nu skal vi se, når vi... Nå, men altså, det er jo her, du bor fra, du er bliver født, ikke? Og til du er 10 år, og I flytter ind i... til byen. Ja, til byen, til Østerbro, ikke? Og her gik jeg ned og hentede min far med toget, når han kom inden for byen. Ja. Og der stod den frugtbod, hvor vi købte de store, dyre appelsiner. Ja. Ja. Og alle træerne var bitte små. Du har jo mine foto, hvor du kan se, at jeg render. Ja, jeg blev jo forkælet med alt mit dyre. Jeg havde jo min egen flyvemaskine. Og der ser I havde sommerhuset, var det oppe i Gilleleje eller ja, det var i Liseleje? Ja. De 2 var det samtidig? Ja, far tjente mange penge. Ja. Det var hans bedste år. 10 år her. Ja. Det var dejligt. Vi går ind. Det var i stuen, hvor vi boede, ikke? Og der boede fru Frederiksen, en tysk dame, der var gift med hun sagde til min mor, for man skal den købe ejendom. Man skal den købe ejendom, sagde hun. Hun boede der, og hun havde 2 døtre, der var meget musikalske. Det var min Åse og min Lilian, og de spillede klaver, og far spillede klaver, så sad de og spillede. De havde musikaftener derinde, og der var så... Var det en blå eller en hvide? Det var det der. Nå, jeg kan ikke kende fra hinanden. Nå, du ved ikke, om det var den ene eller den anden? Nej, han havde de er også en kæmpe fiskehandel inde på strøget. De var meget velhavende og fedtede. Og jeg har været med der til koncert
hvor min Åse har sunget, og min far har spillet sammen med den anden datter. Og jeg frøs derinde, der var så hundekoldt, kan jeg huske. Det var sådan nogle fedterøve. Men I boede der jo ned. Ja, vi boede jo lige der. Hvor der er en kanap. Ja, nu skal du ind og se her. Vi boede her, og det er vores lille have her, hvor der er fødselsdag åbenbart. Ej, se det store træ, det er inde i vores have. Loppemarked. Det her, det var sådan noget, hvor man ikke gik på, du ved, der stod bare. Det her, det er vores have, det kan du så ikke se. Og man kan lige tage kameraet op. Men der er jo lagt sten, men vi havde sådan et løsthus med bøg. Og der boede alle mine veninder, de boede derovre, Tove og Birte. Og det her, så var det vores lejlighed. Der havde vi... Man kan gå til loppemarkedet. Ja, men se her, der havde vi... Her... og skulle finde noget, der blev gift, ikke? Og så sagde han, og kendte han Tjørnlund, da vi skulle have den kosthal. Så tog far den ende af huset, og så Tjørnlund, de havde denne her, ved Erik og Hanne, og de havde haven her. Og jeg rendte og legede. Og der havde vi en dejlig have her. Jeg synes jo, den var meget større, men den har jo ikke været meget større. Har jeg gået og leget. Det var Hanne. Og de to kompagnoner. Der er der mange lejligheder, er der ikke? Ja. Nej, der er ikke så mange. Der er 5-6 stykker. Ja. Og der er ikke gjort en pit ved huset, kan du ikke se det? Nej, det kan man godt se. Og der er en rød bøg. Ja. Nej, det er der sat nye vinduer i? Ja, det er der. Men der var centralvarme, og der var badekar, som det var en vidunderlig lejlighed. Så der er 1, 2, 3, 4, 5, 6 lejligheder, ja. Ja, der er ikke mere. Ja. Og derovre, der boede Bent, og der boede Birte og Tove. Det var nogle skønne. Jeg elsker at bo her. Kan du ikke se her vidunderligt? Jo, det er rigtigt nok. Det er rigtigt nok. Jeg har ikke blevet ved, men har alligevel gjort for beliggenheden er så udmærket. Ja, jeg er nødt til at der noget på loppemarkedet. Jeg har aldrig købt af det der. Men far havde jo, at der var jo kun én garage, det var min fars. Der var den eneste, der havde bil. Hvor er den hen? Jamen, den er jo blevet revet. Vi skal lige ned i loppemarkedet, mor, kom. Hvor var den garage? Jamen, det skal vise dig. Nå. Jeg tror sgu da, de har taget garagen ind til have. Fordi haven var ikke så stor. Og så har de lavet sådan en dobbelt garage der. Hvor var det, vi så sådan en stor garage? Nå, om den er der, mor? Jamen, det er noget nyt. Nej, den der garage. Ved du, hvad det var? Nej. Det var en café. Den hed Café Esther. Og han havde 4 sønner, og det var mine legekammerater. Det var en café. Nå, altså den derhen? Den der store bygning. Nå, hele bygningen? Hele bygningen. Nej, der er min fars garage. Ja. Kom, vi går ned og se, om der er noget i loppemarkedet, så kan du også komme ind i huset. Jeg har aldrig været nede i kælderen. Har du aldrig? Det har jeg ikke noget om, nej. Heller ikke som barn? Aldrig. Jeg har aldrig været nede i den kælder. Så noget gjorde man ikke. Det er nummer 32.
Frydesgade, der var jo en masse maskendiser. Og der gik jeg ned i en maskendiserforretning og købte et par rulleskøjter med kuglelejer i. Og lige så snart jeg kørte med dem, så faldt alle kuglerne ud, kan jeg huske. Det var ikke Det der, det er Irmgårdsgade, der kommer der. Tror jeg nok. Det er Irmgårdsgade. Så hvis du kører op ad den, står der ikke, det er Irmgårdsgade? Nej, der er ikke noget skilt lige her. Lige. Det er det jo. Er det Irmgårdsgade? Ja. Ja, så boede vi herhenne. Nu skal du se, når du kører herhen. Så boede vi i den sidste opgang der, op på 3. sal. En faktisk ret god lejlighed. I nummer 15? Ja, nummer 15. Og på 3. sal boede vi. Og vi led, min mor og jeg og Jørgen, vi led ved at bo herinde. Vi savnede Hellerup, og vi synede hende og sagde, mor sagde, det første gang, jeg har hørt, at nogen siger skue nede i gården af børnene. Det anede jeg ikke noget, der var virkelig forskel dengang, ikke? Hvornår var det, I flyttede herud? Ja, var det efter Lille Strandvej? Vi flyttede, fordi far syntes, at Estersvej var for dyr. Fordi han fik en for stor varmeregning. Der var jo badeværelse og alt det der. Så sagde jeg bare, nu går det ikke, og han blev syg og alt det der. Og så flyttede vi ind her. Jeg tror, lejligheden kostede 185 kroner om måneden. Og så sagde mor, og jeg kom i Østerfær Marksgade skole, og jeg led sådan, jeg savnede min Hvorfor helt over Østerfær Marksgade? Fordi der hørte vi til. Jeg gik over søen, når den var frosset til. Nå, okay, det var over på den anden side. Der gik I ikke Lindstam også? Ja. Nej, det var ikke sjovt. Og der lå det der hus også der, og tandproteser, det var det samme. Og det der, det var en boghandel, der hvor der er negleklinik. Nej, det var ikke rart. Var der en boghandel derinde? Ja, så sagde mor... Hvor gammel var du? Jeg var 10 år. Ja. Og så sagde min mor til min far, Ulla mistrives sådan, og jeg mistrives, vi kan ikke lide at bo herinde. Der var jeg 2 gange udsat for nogen, der ville... altså sådan nogle voldspersoner, der ville prøve at regne en op. Altså, når jeg var interesseret i en lille hund, så pludselig så var de ikke halte, og så fløj jeg hele Fælledparken igennem for at komme. Det kan jeg godt huske, du fortalte en kæmpe historie. Jeg kunne ikke fordrage Fælledparken. Nej, og det gjorde også, at jeg ikke kunne lide at være her. Hvad gjorde I så? Ja, så var det jo far, han fik at vide, at vi måtte tilbage dertil. Og til hvad? Til Hellerup, ja. Hvor vi kom fra. Og så fandt han jo den skønne Lille Strandvej, en gammel rigsmandsvilla, som var delt ud i 4 lejligheder. En dame, der havde et renseri med en etværelses, og så vores 3 et halvværelses, og med den vidunderlige altan ud over Øresund. Ja. Og så nedenunder, der boede nogen, der hed Fabricius, og så boede herre og fru Poulsen. De havde en 2-værelses med et flot trappe ned, og så videre. Så det var inden det blev revet ned. Nu er det jo blevet højbebyggelse, men der kommer vi vel hen senere. Det kan vi hen nu. Men det var far synes jo, at vi kunne sagtens bo her, men vi trives ikke. Hvor lang tid boede jeg? 1 år, nu jeg tror. Og så kom jeg tilbage i det er den samme klasse med de børn, jeg havde gået med før. Nå ja, på Hellerup skole. Jeg tror, det var noget, jeg nød. Ja, vi kører ud til Estersvej. Ja, ikke? Jo, og det er jo der, du er født. Det er jo, når jeg siger, at der er 5 år mellem Jørgen og mig. Han har jo slet ikke været med i de der ting, jeg havde. Den er vist ikke i skolen mere. Stor god. Skolen? Ja, skolen. Så gik jeg den vej, og så ned af bakken her. Og derinde, der gik vi til skoletandlæge. Den der store
bygning der, det var skoletandlægen. Du kan ikke huske, hvad der lå i den derovre dyrlægeklinikken, vel? Nej. Artemis? Nej. Og vores skole, det er den, de har lavet hvid der. Den var gul. Og det er ikke en skole mere. Jo, det er jo en international skole, tror jeg. Nej, det var der, jeg gik. Men helt om skole er jo flyttet ned i havnen. Nå, jamen det var derinde, jeg gik. Ja. Hellerup skole. Det var den bygning der, så. Ja, det var. Det var der. Jeg elskede min skole. Jeg trivedes godt der. Jeg har haft en god barndom, det har jeg. Nå, nu røg din brille. Nå, der har vi den skønne havn. Og det var også så dejligt ved at bo i Lille Strandvej, at man havde Hellerup havn. Ja, Der var jeg jo Jørgen sejlede der. Det var så skønt. Det var helt dejligt. Og det er Jomsborgvej. Der var lå Nesa. Ja. Hele Nesa var der. Ja, det var det. Og heroppe, øverst oppe på 183 på 4 sal, der boede Karen, min bedste veninde. Der har jeg stået mange gange og kigget biler ud af vinduet deroppe. Det var skønt. 183. Ja. Og du fortalte noget sidst om lejligheden også. Du fortalte om den lejlighed der sidst. Lejlighed. Karin der var et eller andet, du fortalte en sjov historie med faren. Hvad var det faren han lavede? Ja, faren han var forvalter nede i Tuborghavn. Og så havde de... Kan du huske, hvor huset lå? Ja, huset lå helt ved... der var kun den der gule bygning, og så lå vores hus, og der lå et sommerhus ved siden af, hvor de havde adgang ned til det var deres sommerhus inden for København. Der kunne de gå i bad. Vi gik jo også ned der og bade. Men det er klart, at grunden, du kan se, det var Strandboulevard, eller det var 34 og 36. Den der store kasse, det var der, det lå. Så er det 24 måske? Der er nummer 26. Strandvej. Det er nummer 26. Og så er det 26, så er det herinde. Ja, det er herinde. Og derovre, der... Altså, gik du til dans her? Ja, der. Nej, det der i Parkhotellet. Nå, Parkhotellet? Ja. Nå ja, der har været en stor sal der. Der var vi til afdansningsbal, og ja. Man gik jo til... Og jeg havde jo også leveret en pianist, der kommer, og man skulle jo opdrages rigtigt. Hvad siger du? Det har aldrig været privat og spærret af før. Det har været offentligt. Hvordan har de dog fået det lavet? Det er sgu da ret, hva'? Ja, nå, det er fordi, der er jo strand hernede, mor. Heroppe på 3. sal, der boede nogen, der havde en drage. Jamen, nu forstår jeg ikke rigtigt. Hvor lå huset hen, mor? Det var det ved det gule hus? Der, hvor det nye højhus, vores store... Nå, okay. Så det her hus lå der også dengang? Det lå der hele tiden. Okay. Og vores grund... Så nummer 26? Vores grund, det var der, hvor det der kasse er blevet bygget. Det var vores. Og det er det, jeg siger. Vi havde kun det der. Ja. Og ved du, hvem der boede her? Rakel Rasteni, hende referencesagerinde. Nå ja. Og Hans Kurt boede lige nede på Strandvejen også? Ja, han boede på Østerbrogade. Og ham var jeg engang op og se i frimærket. Eller... Tænk, at de har fået sådan en stor kasse på vores lille grund. At det alligevel på lade sig gøre. Ja. Og det endte både? Det var Marianne Dyrhauge, hendes far var landsretssagfører. Og det var et af de fineste huse, og Palladium ligger herover, og når de skulle bruge et rigmandshus, så du skulle se det fra forsiden. Det er utroligt grimt i dag. Jamen, de har da vist, det var det smukkeste hus, du kan tænke dig. Og se, hvor højt de har lavet den, så man kan ikke kigge ind. Det er vel russere, der bor.
fået træerne også på. Nå, det er jo helt flyttet til efter Østerbro, jo, ikke? Det var der villaen lå. Fra du var 12 år. Ja, til jeg blev... Til din far, han kom frem. Ja, simpelthen til 1950. Og der havde vi... Der, er den, så, se her. Der blev det så revet ned i huset. Ja, det er jo sket for alle de år, vi har været væk. Du, der skal du se... hvis man kunne kigge ind, men det kan man selvfølgelig ikke. Fordi der kunne man kigge ud over, at der hvor det hus ligger, der lå det der sommerhus med en lang flade grund, hvor de kunne gå i vandet. Ja. Nå, i vandet. Ja, der lå i vandet. Og herude har lå sådan nogle flødestoffer, hvor karne, der var ikke sådan en nemlig vind. Der ligger en derhenne. Der stadig. Er der ingen vind dernede? Nej, det var jo lidt op og ned, mor. Jamen, har du ikke lagt mærke til, at hele foråret har været fuld af sådan en kold vind? Ja. Den er kommet for at blive. Det er vores... det er den måde, vi ser, hvor smukt havet er. Hej, hej. Hej. Nå, det kan lige vand. Ja. Skål vand. Vi skal fiske hernede, og så kommer man hjem med store vandrunder. Nå. Godt. Hvor jeg har koldt. Ja, vi kører videre. På dit sandvej, så fik de det i jordbund. Og tænk den der forretning på Tanja. Den er ligget der fra jeg var lille. Og en af mine kunder har handlet der i hele sit liv, og han er død nu. Det er utroligt. Og det arbejde, øverst op der, ikke op på der boede Karen. Ja, det er det nyt, det der er sat ovenpå. Ja, det har aldrig været der. Nej. Og der var ingen elevator, så det var bare med... Og faren, han faldt op en dag, han nåede op til 4 sal, så lå han var død. Nå ja, det var det, du fortalte, ja. Så lå han på trappen. Ja, han kunne ikke klare den anstrengelse. Nej, det er sjovt. Det er også lang tid siden hun døde nu, var en Karen der. Ja, det var hun blev ikke så gammel. Og hun var så god til at leve livet. Det var sådan en rådisk pige. Nå, nu kører vi hjem, ikke til dig? Eller? Jo. Ja. Så er vi på Torkel Bandvej. Ja. Det var her min farfar, han byggede husene her. Alle de huse hele vejen ned. Der var, specielt den anden side, tror jeg faktisk. Nej, det var her. Nå. Det var den side, han byggede. Okay. Fordi de er nogenlunde ens, de der huse. Og der var det far, han gik forbi og så mor gå derinde og blev forelsket i hende. Det er min nu skal du passe på, at ikke biler, den her nummer 5. Nummer 5 er det henne i starten jo, ikke? Ja. Nu er vi lidt for langt fremme her. Det er nummer 11. Jamen, vi skal helt derhen. Hvad? Nej, det er derhen. Er det ikke derhen? Ja, det er 5. Vandsvej nummer 5. Nå. Hvad er det? Jeg synes ikke, det er her, hvor jeg synes... Og først synes jeg, det er på den anden side. Det er nummer 4 derovre. Så er det det. Det er det der. Nummer 5. Kan du ikke kende det? Nej. De har fået lavet den garage. Det er mormors altan der på første sal. Ej, hvor er det sjovt at se. De har lavet en guldgruppe, du er dem, der har købt det. Og hun var så lykkelig ved at slippe væk. Jeg troede, hun ville savne det hus. Det gjorde hun slet ikke.
Det er skønt at komme væk fra. Ja. Det er herinde. Den der har de selv bygget. Her har været løbehegn hele vejen. Det er sådan nogle store løber om efteråret. Helt huset er det samme. Det er min morfar, der har bygget huset. Min mormor boede på første sal. Og onkel Børge boede i bunden. Og så da far og mor de mødtes... Fordi Hvor boede morfar henne? Morfar? Ja, hvor boede Peter? Hvor var det han boede? Han havde et lejlighed? Nej, min far han kom der, fordi hans far byggede alle de huse. Og så kom min far en dag, hvor min mor var inde i haven. Og så kom han her med hat, høj hat og spidsesko og kiggede ind til den der unge dame på Frøken Sonja, der boede derinde. Fordi det var hans far, der havde bygget alle husene. Og der havde Hr. Sørensen? Ja, og der havde morfar og mormor, de havde købt det der. Sådan var det. Hvad lavede mormor og morfar der? Mormor sad inde på telegrafen, og hendes far han var telegrafbestyrer inde i Købmagergade. Og min mor, hun kom så derind og sad i telegrafen og blev ansat der i Nørregade. Det var jo 3 søstre. Ja, og de var 1 bror og 2 og 1 søster. Hende den svenske fine derovre. Og så hvad hed hun? Ingeborg? Ja. Og så en dag fortalte min mor, der var ikke nogen nære i København dengang, da mor var ung. Og så stod hun og kiggede på noget i Nørregade, der bor en bager i Nørregade. Der stod hun og kiggede på brød, og så kommer der sådan en stor nære hen og siger, vil du elske med mig? Og mor, det blev man dengang i 1920, ikke? En gammel kasse, det er ikke noget godt. Der skal nok koste sin 10-12 millioner i dag. Ja. Men det er gammel lort. Det er meget hyggelig vej jo. Ja, hyggelig, ikke? Jo, det må man sige. Ja, det er ikke. Og jeg troede, at det også. Ja. Så vi så altid hele familien, det gjorde man dengang. Altså hver andet år, der holdt de jul her. Ja, og hver andet år, så var det også der. På Østersvej. Ja. Men det har også været nemt jo, jeg næsten kunne gå turen. Jamen det var hyggeligt, det kan jeg godt love dig. Og vi gik ned fra Lille Strandvej, og så forbi kirken, som ringede Margrethe-kirken, og nogle gange var det jo sne. Altså det er også sådan en. Kan du se det? Ja, det ja. Ja, der er jo en med en stor, flot kasse der. Det er et dejligt, roligt sted, det er det. Det eneste er, at... Mor, hvor er vi henne nu? Solbogade nummer 5. Det var selvfølgelig min idé. Jeg kan ikke lide årstal. Nå, hvornår det var? Ja. Men det er jo før tøjpressen, ikke? Eller er det under tøjpressen? Det er under tøjpressen. Ja. Det er under tøjpressen. Ja. Det var fordi, at vi kendte en polsk dame. En stor, der hed Heddy, eller hvad hun hed. Der var lige så høj som jeg, og gik i sådan nogle høje hæle. Det kan jeg godt huske. Og hun faldt sådan ind ad døren, og så sagde hun, dernede, når jeg stod dernede, hun skulle passe forretningen, så sagde hun, goddag, Ullesen, hvordan går det? Og der er sket meget store ting her. Der kom en meget fin mand. Han er meget fin mand. Og jeg sagde til ham, og sådan og sådan. Og mit hjerte, det røg helt herop. Så det var meningen, hun skulle indlevere tøj her, så skulle I rense det nede hos far? Det var meningen, hun skulle passe forretningen. Ja. Jeg var ved at blive sindssyg.
Og så når hun kom hjem til Katti for at lave regnskab, så tog de nogle øller og sad der og sladrede. Og jeg var jo ædru og sad og glodede på det. Hvad hed forretningen? Tøjpressen? Valet. Valet? Det betyder kammertjener på fransk. Okay. Ja, men den gik ikke. Hvor lang tid var den der? Mindst et år. Nå, okay. Jeg var fortvivlet. Havde bilen kunne køre frem og tilbage med tingene, eller? Jeg aner ikke, hvordan jeg kommer ind, men jeg kommer herind. Jeg har da taget... Jeg ved det ikke. Altså Peter, jeg har fortalt dig, at alt i mit liv, der har været besværligt, det smider jeg ud, for jeg kan ikke bære på det hele. Nej, vi forlader Tøjbrogade. Og nu er jeg så kommet så langt, så jeg har hverken en besværlig mand eller en besværlig butik. Jeg har det så godt. Nej, det lyder dejligt. Ja. Det har jeg også. Det er godt. Ja, her skal man da godt nok bruge fantasien lidt. Rygsgade nummer 127. På den anden side kan du godt se, hvilket strøg det var ved Østerbrogade lige om hjørnet. Det var en god forretning. Ja, det er rigtigt. Når du tager det herhen fra, så herhen, det var der til salg. Der lå Kvarm Østerbro. Nu skal der lå ved siden af. Nej, men det er lige der, hvor kameraet peger nu, der lå en lille tobaksforretning. Ja, det var rigtig lille. Og så lå renseriet lå lige her ved siden af. Det er så et helt nyt hus, jo. Ja. Og så lå der et isværeri der. Og en farvehandler. Ja, der var en farvehandler, der lå lige der. Og en isværeri. Ja. Og så var der ved siden af, i det grå hus, der var en frisør. Det var godt, da vi købte det. Det var virkelig en handelsgade, hovedskade. Han tjente mange penge. Der blev også reageret. Det var som mor sagde. Hele politistationen kom der. De hørte det i Slageltsegade. Nej, Rosenvækkes politistation. Ja. Frede. Ja. Han var leder af den. Ja. Det er det. Den er revet helt ned. Der var første og anden baggård, og der var toiletter nede i gården, men det hele det er så revet ned. Det er jo klart. Ja, men det var noget forfærdeligt. Det var forfærdeligt gammel ord, ja. Og lige oppe ovenpå, det var først selv, der boede Jacobsen. Hans. Ja, Hans. Ja, og Susanne. Og Susanne, det er rigtigt. Og så boede ham der blomsterbinderen. Ja. Og ham, og Jonas. Med banan, og så var der en nede fra, havde været nede i havnen. Mange af de bitte små lejligheder, det var jo havnefolk, der boede der, som havde haft job nede i havnen. Og ved du, hvad han fortalte? At han var nogle gange nede. En gang var der nogen, der havde tabt nogle ål, og han stod og fiskede nede i risten inde i gården. Nej, lige her. Det var Jonas. Ja, det var Jonas, kan du huske ham? Ja. Han sad over på triangen, og så fodrede han hænderne, eller duerne. Og så de kom tæt nok på, så tog han lige om hans knæk, og så gik hjem, så spiste han. Det gjorde han også. Ham der forfatteren. Nå. Amerikaneren, han levede. Hemingway? Ja. Nå, okay, ja. Så den er blevet brugt hos folk med en lille budget. Og hernede, der boede Store Georg. Og han havde sådan en lille Dobermann-pinscher, og han sagde, det er politihund, men det tager sig kun af små sager. Var det ikke også sammen med klaveret? Ved du hvad, han havde en 14-værelses lejlighed. Han levede tykt på den, han lejede den ud, du ved, på den måde. Han havde kun et værelse selv. Var det ikke ham med flyet? Og han skulle hjem og have gæster? Nej, det var Lasse. Nå, det var Lasse. Kallis bybud. Nå, det var ham. Han var trepaneret, han havde engang fået smadret hovedet. Han sagde, ja, nu må jeg hjem, for der kommer gæster. Jeg må hjem og støve af på flyet. Han var sådan en bums. Han var forfærdelig. Ja.